Hej alle sammen og velkommen til den her nye video, hvor vi igen er taget ud på kysten i jagten efter nogle havørreder. Som I nok har set tidligere på kanalen, jamen så lavede jeg en video om, hvordan man finder vinterhavørrederne del 1 ude på den åbne kyst. Og super fed tur jeg havde der, hvor jeg fik nogle mindre fisk, og jeg fik forklaret til jer, hvordan man sådan lokaliserer ørreden, når det bliver rigtig koldt, og vandtemperaturen falder ned omkring de her 2-5 grader. Fordi så er der bare nogle elementer, man skal have med i spillet, når man udvælger sin plads. I dag der er jeg altså taget afsted for at lave del 2, hvor jeg vil prøve på Skiv, hvor man finder vinterhavørrederne inde i fjordene. Jeg har fået sat båden i vandet, og faktisk skal jeg hen og hente Søren nu her. Han står et andet sted, som jeg lige skal sejle hen til først, og så mødes jeg altså med ham derovre. Så det bliver super spændende at se, om vi kan finde nogle fisk sammen herinde i fjordene. Vi krydser fingre for, at der sker noget vildt i dag. Håber I vil følge med, og så ses vi bare hjemme med Søren. Jeg er altså lige kommet hen til første spot nu her. Lækkert vejr, næsten helt vindstille. Det bliver spændende at se, om vi kan få lukket nogle ørreder i taler. Nu kommer Søren også nu her. Goddag. Godmorgen. Hvad så? Rune Knuckles. Er vi friske? Altid frisk. Det ser mega lækkert ud i dag. Ja, det bliver... Jeg glæder mig til det. Det bliver spændende at se, om vi kan finde nogle vinterørreder herinde i fjorden. Det skal vi. Altså, det er jo faktisk vores sidste tur, inden det er juleaften. Det er juleaften næste uge. Ja, så det bliver også lidt spændende at se, hvordan vi får rundt det her havørredår. Ja, det har været et mega mærkeligt år på mange måder. Ja. Ikke mindst med alt det her corona-halløj. Det er en ting, men også bare temperaturen. Vi står her i 8 grader i, jamen, jeg lige vil sige slutningen af december. Det er lige før, man har taget for meget tøj på, altså til den her tur. Mens Søren han lige får testet alt grejet og får pakket grejboksen nu her, til vi skal afsted. Jamen så er det altså de her omgivelser og forhold, vi vil befinde os i hele dagen i dag. Det er noget fjordværk. Det her er noget Enderfjord, som vi simpelthen vil prøve nu her at give det allerførste skud. Det er altså en fjord, der er karakteriseret ved, at det ikke er for det første særligt dybt. Og så har vi altså også nogle drænrør og lidt ferskvand, der render ud helt ind i bunden. Så det bliver super spændende at se, om det er en plads, som kan holde nogle fisk her til at starte med. Vi vil i hvert fald lige hurtigt løbe igennem, hvad det er, vi kommer til at sætte for enden af linen allerførst nu her. Vi har både taget fluestangen med i dag og spindestangen, men vi har snakket lidt om, at vi tror, det er spindestængerne, vi kommer til at starte med, simpelthen bare for at få afsøgt noget vand lynhurtigt. Og så er det jo mega sjovt, når vi så finder fisken, så prøv at skifte over til fluestangen. Men til at starte med, der tænker jeg egentlig at hoppe over på sådan en lille goby her, Vestin goby i 14 gram, og så er jeg altså bare blevet utrolig vild med den farve her. Jeg synes, den er mega flot. Sådan generelt kystwobbler og sådan, altså nu er det gobyen, det kunne være en salty, som den her. Det er en lille 12 grammer, der kunne være fræk herinde. Og så altså en lidt overset avn, synes jeg. Sådan en som Savage Gears Stickleblade her. Det er altså en ultra lille avn. Det er faktisk en stor af dem på 10 gram, den her. Men den kommer også ned i 4-6 gram. Og det er altså også sådan en, som har sådan en lille vrikkende, vuggende gang, som kan fiskes uhyre langsomt. Og det er altså mega effektivt, når vandet det begynder at blive lidt koldt, som det gør nu her. Så jeg er spændt på at prøve at komme ind og se, hvilken en af de her avn her, og om vi kan få en på flue. Det kunne være super fedt. Der var fisk op derinde. Helt inde ved land. Jo, helt land. Jeg tror, den blev skræmt, da blinket landede. Der var en fisk op. Så du det? Kom så. Kom så, fisk. Er det en goby, den vil have? Kom bare tegne sig til, at de er ultra sky i dag. Ja, fordi det er anden fisk, vi ser nu her, som bare lige vender op i overfladen. Et rigtig godt tip her om vinteren, og faktisk hele vinterhalvåret, altså der, hvor vandet det begynder at være noget køligere, det er egentlig at fiske steder, hvor at, ligesom vi står her, hvor der er masser af siv. Fordi sådan noget som siv, der skal man huske på, at de kan kun overleve steder, hvor der ikke er et særligt stort saltindhold. Og hvis der er noget, havren rigtig godt kan lide, når det bliver sådan rigtig godt vinter og godt koldt,
Så er det simpelthen de her steder, hvor der er så lidt mere fersk vand. Så går man og fisker nær nogle siv, det er altså, så har man optimeret sine chancer rigtig, rigtig godt. En anden ting, man kan lægge mærke til, det er, at der, hvor fuglene samler sig, og det er typisk noget som svaner, og det kan være måger osv., men typisk svanerne, at det er altså også steder, hvor havet rigtig godt kan lide at gå. Typisk så kan der være lidt varmere der, men altså også lidt lavere saltindhold. Så er man nær nogle siv, og er man nær nogle svaner, de to ting, de findes rigtig tit på samme sted, så ved man altså, at så gør man noget rigtigt. Vi er nu gået her og fisket et godt stræk. Jeg tror, vi har fisket i en 40 minutter nu her. Og vi har set 2 fisk i overfladen i det her næsten havblik af vand, og vi har bare ikke kunne få dem til noget som helst. Men derfor så leder det hen til, at jeg lige kan nævne et ekstra tip til det her vinterfiskeri inde i fjordene. Fordi som sagt i første episode også, jamen, så handler det meget om at finde nogle områder, hvor der er noget ferskvand, der løber ud i det salte. Som sagt, så det her lille vandløb, det er mere, at det er et dræn fra marker. Det er der ingen opgang af havet i, og der er heller ingen fredning her. Og den her forskel i saliniteten, den gør altså også, at det her det er en super plads at opsøge inde i fjorden, når vandet det bliver rigtig, rigtig koldt. Er det fisk? Ja, så. Så på flue. Hvor dejligt, mand. Det var lige efter, du havde hug. Ej, skønt. Nej! Der smutter den. Om så er der en steam, skal den da lige have budt igen. Ej, jeg tror, det er sådan 40 eller sådan noget. Fisk! Nej! Den røg også af. Den tog blinket helt ind foran. Nej, der er i hvert fald en steam derude. Den kom bare lige inden foran fødderne, den her, tog ophængerfluen helt inde ved land. Og I har sådan en lille fin spirvip. Det var vitterligt bare lige et kast på langs her, hvor vi går nu. Søren er her, og så var der bare fisk på med det samme. Jeg tror rent faktisk, det var et af mine første kast også. Så det beskriver også bare det her vinterfiskeri meget godt. Det er det her med, at man bare skal over stepperne og dække en masse vand af. Og så er fisk igen. Fisk! Oj nej, en slap. Ej, det var lige det, jeg stod og snakkede om. Vi bare dækker en masse vand, og så finder man fiskene. Men som sagt, så har vi altså lige skiftet plads fra vin, vi var inde ved lige før. Og grund til, at vi har skiftet plads, det var simpelthen fordi, at vi så fiskene i overfladen, men vi kunne simpelthen ikke få dem til at tage blinket derinde. Så nu har vi opsøgt en plads, hvor vi har lidt mere gang i vand, vi har lidt flere bølger. Men det, der gør, at den her plads også er super god her i vinterhalvåret, det er, at den har det her meget store område med lavt vand simpelthen, og pletvis mudderbund og tang og lidt muslinger og sådan noget. Og derfor, når det er en dag som i dag, hvor solen den titter frem en gang imellem, jamen, så skal det heller ikke meget til, før det er vand herinde på de lave områder. Det lige stiger en halv grad til en hel grad, og det kan altså gøre, at fiskene de bliver aktive herinde, og så begynder at søge føde til sig. Så lavvandet, vige, bugter, det som vi står og fisker nu her, vi er ved os lidt længere ude af fjorden. Altså det er områder, som også bare skal prøves nu her om vinteren. Det kan helt sikkert holde fisk, og det er der også gjort nu her. Så vi bliver ved og ser, om vi kan få nogle lidt flere derude af. Oj, jeg følger. Han kom bare lige ind og skulle have den. Kom så. Ja, han følger efter. Den er god. Nej! Nej! Ja! 50 cm blankfisk. Nej! Jeg følger. Stor! Nej! Det var større end 50, Anders. Det var, hvis jeg ikke tager meget fejl, var det en 60'er, det der. Hold da f***ing måle. Undskyld sproget. Prøv lige bare at stå stille og fiske det her. Ja, det tror jeg vist nok også lige, vi gør. Min, den kom bare fuld smadret bagefter, og så stopper den bare lige bagved. Tag den så.
Kæft, det så sygt ud med din. Det var sådan helt op i overfladen. Nu er vi sejlet ind til en helt tredje plads, og det bliver nok også den aller sidste plads for i dag. Fordi at, som I nok ved om vinteren, der har ikke særlig meget tid at fiske i, desværre. Men vi vil simpelthen prøve noget nyt. Nu har vi jo prøvet sådan det var lidt af en inderfjord til at starte med. Og så har vi prøvet lidt mere sådan i midten af fjorden, hvor der var sådan lidt mere rå forhold og ingen siv og så videre, men fin lav bund med nogle muslingbanker ind imellem. Og der havde vi altså 2 gigantiske følger. Jeg er sikker på, at det var omkring 60 cm efter fluen, og Anders han havde en altså på mellem 50-55 cm, og de er jo blanke. Vi kommer til at gå og fiske langs med nogle siv herinde, eller faktisk op på land og fiske ud af. Så jeg tænker altså, at jeg snupper spinderstangen herinde af. Det samme gør Anders, så lader vi fluestangen ligge her, desværre. Men spinderstangen bliver det, og så håber vi, at der er lidt flere fisk herhen af. Det er sidste skud, det her. Vi gider ikke. Fisk! Yes! Øj! Det var bare lige spændstop, den kom. Øj. Vi har egentlig gået og ledt efter fisken i meget lang tid. Og altså, vi gik også og undrede os lidt over, at der ikke var nogen fisk herinde, da det bare er en sikker vinterplads. Men lige pludselig ud af det blå, så kom der altså en lille basse her, som har taget den lyserøde siger i 13 gram, som bare er fantastisk i det her fiskeri inde på det helt lave vand. Så lad os da lige få at kigge på den. Jeg kan se, at den sidder yderligt, så fin fisk omkring de 35 cm. Dem finder man rigtig, rigtig mange af nu herude på kysten, og specielt i fjordene nu her. Sådan. Den var kærkommen, den lille fisk, jeg fik før. Men altså, det skal bare lige siges med de her vinterpladser nu her. Nu er vi taget afsted i december måned, og normalvis, jamen, så har vi jo de her 4 grader, 5 grader om dagen, og så minusgrader om natten. Men det har bare ikke lige været tilfælde for den her periode, vi er ude i lige nu. Og vi står altså i en 8 grader og føler nærmest, at vi har for meget tøj på. Så vi har haft lidt svært ved at finde fisken inde på de her klassiske vinterspots, som vi sådan set gerne vil have vist jer i dag. Men det hænger også sammen med, at altså vandtemperaturen, den er ikke kommet så langt ned endnu. Den er ikke kommet dernede, hvor de her vinterpladser, de virkelig begynder at holde på en masse fisk. Så det er bare med, mit tip, det er bare at holde øje med vandtemperaturen og lægge mærke til, når temperaturen virkelig daler, og vi får noget kulde og nogle minusgrader hen over flere dage. Fordi en enkelt dag, det er altså ikke nok til at få vandtemperaturen ned. Så det skal helst være en periode med rigtig koldt vejr. Så er det altså pladser som det her, vi har vist i den her video, som virkelig kan holde nogle fisk her inde i fjordene. Ja, der skete ikke så meget, Søren. Nej, altså for mig skete der jo faktisk ingenting. Nej, jeg mistede en på flue. Ja. Men jeg vil sige, de 2 fisk, vi havde på ude på muslingbanken derude. Ja, det var sindssygt ærgerligt, at vi ikke fik fat i dem, fordi det var altså nogle gode fisk. Den jeg havde efter, det var omkring 50, og så kan jeg bare høre, at du råber ved siden af, at du havde sådan en 60 op. Det var helt vildt, en vendte altså seriøst lige bag fluen. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker, men det er fiskeri, som... Ja, det er en del af gamet. Ja, fuldstændig. Det er en del af gamet i hvert fald, men tusind tak, fordi I fulgte med i den her video, og som sagt også, hvis I ikke har set den anden video, jamen så er der et link heroppe, hvor I så lige kan hoppe tilbage og se, hvordan I finder havørne ude på en åbne kyst nu her, hvor det begynder at blive vinter. Og som altid, jamen så har vi linket alt i beskrivelsen, hvad vi har brugt af grej og så videre i dag, til at forhåbentlig støtte os til at lave endnu flere fiskefilm til jer derude. What he said. Exactly. Knæk og bræk derude. Vi ses.